Nye boliger kan være på vej i Skærbæk ved udsolgt udstykning. Fred til Kommune har modtaget en anmodning fra en udvikler om opstart af en ny lokalplan for boliger ved Skærbækvej, Langelandsvej i Skærbæk. Udvikleren har foreslået et projekt, som udlægger et areal på 5 hektar til boligbebyggelse med 93 rækkehuse samt tilhørende fællesfaciliteter og grønne fællesarealer. Lokalplanen skal dermed bidrage til flere aktive boliger i den nordlige del af Skærbæk. Lokalplanen er i dag dyrket landbrugsjord, men i kommunalplanen ulagt til boligområde. By- og planudvalget skal nu vurdere mulighederne for, at lokalplanen kan tilrettes, således Skærbæk kan se frem til 93 nye rækkehuse.